Hej, jeg hedder Julie Hauke og jeg har en fortælling med til jer i dag. En øh, fortælling som jeg øh, tilfældigt faldt over, da jeg ryddede op i min fars øh, bøger og øh, åbnede en af de bøger. Og da jeg så på første side en dedikation, så blev jeg meget nysgerrig på hele den historie som øh, som hang sammen med denne her bog. Og øh, det handler om øh, Peter Frøken, som var en dansk polarforsker født i 1906 i Nykøbing Falster, hvor han allerede som barn var meget eventyrlysten og var mere optaget af at snakke med sømændene der kom ind og fortalte gode historier fra verdenshavene, end at gå i skole. Da Peter Frøken var 20 år gammel, kom han med Mylius Eriksen på en ekspedition til Nordøstgrønland. Målet med ekspeditionen var at kortlægge Nordøstgrønland. Peter Frøkens næste rejsemakker blev Knud Rasmussen, og de to, de fik et venskab for livet. To meget forskellige typer. Peter Frøken, den lidt mere sådan uh, agtig polarforsker med det gode humør og altid et positivt uh, syn på det hele, og Knud Rasmussen, den lidt mere politiske strateg. Og de to, de etablerede sammen Tulebasen i 1910 i Nordøstgrønland. Peter Frøken blev bestyrer af Tulebasen helt frem til uh 1919. I, uh, I den periode uh, var Peter Frøken og Knud Rasmussen på flere tuleekspeditioner, som blandt andet var en fortsættelse af den undersøgelse, Miljøs Eriksen var i gang med, med at kortlægge Nordøstgrønland. I uh, 1923, da Peter Frøken og Knud Rasmussen var på den femte tuleekspedition, kom de ud for en voldsom storm. Og den storm, det betød, at uh, Peter Frøken uh, blev væk fra resten af holdet, og han var altså overladt til sig selv, kun sammen med en slæde og uden telt, sovepose osv. Og han, for ligesom at prøve at klare det, prøvede han at grave sig ned under sin slæde. Og der lå han i flere timer og ventede på, at stormen skulle holde op. Og da den endelig holdt op, stormen så opdagede han, at han lå i noget, der nærmest var sådan en granit-sneblok rundt om sig. Og der var han faktisk meget tæt på efter eget udsagn og helt opgive og ikke tro, at han kunne komme ud. Men der var det, at Peter Frøken han viste sig fra sin meget kreative og alternative side, fordi han gjorde simpelthen det, at han faktisk sked i bukserne. Ikke fordi han blev bange, men fordi han simpelthen lige lagde en lille lort i sin hånd, og mens den var varm, så formede han den, den som en mejsel. Og så ventede han til, at den blev hård som is. Og så brugte han simpelthen denne her lortemejsel til at hakke sig ud af, af denne her granitsniblok rundt om sig. Og på den måde overlevede han. Men han fik dog øh, forfrysninger i hans øh, ben, og det var det, der siden han førte til, at han fik øh, amputeret hans ben. Og øh, det satte selvfølgelig en stopper for, øh, for de vilde øh, ekspeditioner til Grønland. Det stoppede ham dog ikke fra og kaste ud i mange andre spændende, eventyrløsende ting. Blandt andet så øh, meldte han sig ind i Socialdemokratiet, og han startede Eventyrenes Klub, og han begyndte at skrive en masse bøger. Og øh, i en af de bøger, der beskriver han hans rejse til Grønland som øh, guide for øh, hele regeringen med stavning osv., hvor han var den, der ligesom øh, var verden i Grønland, og, og den her rejse, det var egentlig lidt en opfølgning på hele den ekspedition, som Mylius Eriksen havde startet med at få øh, kortlagt noget østland grønland for at finde ud af, om Grønland egentlig var i to dele, eller om det bare var et samlet Grønland. Rejsen med Stavning til Grønland var egentlig øh, afslutningen på den proces, som var startet med Mylius Eriksen, hvor man kunne øh, afslutte og øh, og til sidst aftale, at, at Grønland var dansk territorie. Og, og noget af det interessante ved den rejse til Grønland i relation til den her fortælling, det var, at handelsministeren også var med på den rejse. Og handelsministeren under stavning hed Hauge, og, og det var faktisk min oldefar. Og, og denne her bog, den er faktisk en, en gave fra Peter Freuden til min oldefar. Og da jeg slog op her på første side, så var det, jeg læste herr handelsminister Hauge fra deres hengivende Peter Frøken. Og, og, det var egentlig det, der startede hele den her rejse for mig ind i den her fortælling om Peter Frøyken. Og en anden vigtig grund til, at jeg synes, den her, den her bog og den her fortælling er spændende og interessant, det er, at min far, han har faktisk igennem hele mit liv, væd to måneder på Grønland hver sommer i forbindelse med hans arbejde. Hvor han faktisk ligesom Peter Frøken også var i gang med at kortlægge Nordøstgrønland, resten af Nordøstgrønland. Ligesom Peter Frøken blev min far også fanget af en snestorm på en af hans ture til Grønland, men han havde dog telt og sovebuss med, så han skulle ikke igennem de samme strabasser som Peter Frøken med en lortemejsel, men han var der jo nødt til at vente i en hel uge helt alene i et telt, mens der var snestorm omkring ham. For cirka ni år siden, der, der rejste min far på hans sidste tur til Grønland for at videregive noget af hele den viden, han, han havde om Grønland, blandt andet med forslag til, hvor man kunne lave landingspladser i forskellige steder i Grønland. Og det blev hans sidste tur. For to måneder senere, der, der døde min far. Ja, og øh, måske er det ret tydeligt for jer, men der er ingen tvivl om, at det her hele den her fortælling og hele den her rejse har været med til for mig at, øh, at få øje på, at hvor stor en helt min far han er for mig.